Goddag alle sammen, og velkommen til endnu et afsnit af Vi Tester Biler her på min kanal. Og det er selvfølgelig Project Cars, vi tester biler, hvis man skulle være i tvivl. Det er ikke i virkeligheden. Det ville være for dyrt at skulle teste de der her superbiler. Og desuden så tror jeg, at politiet vil være rimelig træt af det, eftersom jeg aldrig nogensinde har taget kørekort. Men ja, den bil, vi skal teste i dag, det er en McLaren 720S. Det er en rimelig okay bil, men I kan lige se, altså den er rigtig flot, og jeg kan rigtig godt lide, at den er i McLaren farve orange. Men nok om det, I kan se nogle billeder af bilen her, og så bagefter, så ser I min omgang, og så kommer jeg med vurderingen af bilen. Så har I fået set min omgang, og omkring lidt over 4 sekunder efter, den hurtigste tid på daværende tidspunkt, der var den lige kommet ud, så vidt jeg husker. Men det er alligevel godkendt, og jeg synes generelt også, så er det en rimelig okay omgang, jeg har gang i der. Dog, så er der nogle ting, der gør, at min omgang ikke kan blive rigtig god, og nogle ting, der gør, at jeg ikke rigtig føler mig hjemme i bilen, og det er bremserne. Jeg synes simpelthen, bremserne de er for dårlige, hvilket man nok kan se. Mange gange der tager jeg gassen af lang tid før, faktisk, for at undgå at bremse ret meget, fordi at bremserne ikke tager ved ordentligt, og de virker ikke ordentligt. Det er som om bilen stadigvæk skrider, når du så begynder at bremse, og det er rimelig uheldigt. Så det er sådan noget, der gør, at jeg personligt ikke kan få det optimale ud af bilen. Men ser man bort fra det, ser man bort fra, hvordan den styrer og det her, så styrer den sådan set egentlig sådan, så den, man tror ikke, den kan de ting, den kan, men det kan den så alligevel, så man bliver lidt snydt af, hvor godt den egentlig kører. Der kan man så sige, at den følelse ville have endnu mere markant, hvis bremserne havde virket. Det kan jo bare være, at det er mig, der bremser på de forkerte tidspunkter og sådan noget, men den passer jo ikke til min kørestil med de her bremser. Men jeg tror, det kan være en rimelig hurtig bil, hvis man lærer at stole på den. Fordi at så tror man på, at den rent faktisk gør det, man gerne vil have den til. Jeg stoler så bare ikke på den, fordi den ikke har de der gode, fordi den ikke har særlig gode bremser. Så derfor så er det ikke lige min kop te, selvom at omgangen er god, og at jeg gør det sådan forholdsvis godt. Men det er bare ikke lige den type bil, jeg bryder mig om. Det skal så lige siges, at nu er det Snetterton, den store Snetterton-bane, og den er jeg heller ikke så vildt begejstret for. Det er ikke en bane, jeg har kørt så meget på, men alligevel, jeg har kørt så meget på den, så jeg vil mene, at
jeg godt vil kunne teste en bil på den, og så vurdere, hvordan bilen ligesom kører. Hvis vi nu siger, de her biler, hvor at, jeg føler mig rigtig meget hjemme og sådan noget, det er en 5'er, så vil jeg sige, at det her, det er en 3'er, for den ligger sådan midt imellem. Den har nogle gode ting, hvor jeg rent faktisk synes, den kører rigtig godt, men så har den så også den her store mangel på bremserne, så skal vi lægge den lige midt imellem. Det tror jeg, vi gør, fordi at der er både plusser og minuser ved den, og det kommer an på, hvilken kørestil man har. Det kan være, at nogen synes, bremserne har er fantastiske, mens at den, så, men det ser ikke meget til styringen, men min personlige mening, det er, at bremserne, de er elendige, men selve bilens køre, altså den måde, man kører bilen på, det vejer lidt op for det, fordi det er en rigtig dejlig bil at køre, hvis man stoler på den. Og lad os sige det sådan, jeg stoler 75% på den, fordi at jeg så lige mangler det sidste 25%, som ville komme, hvis bremserne var bedre, men ja. Det var alt for den her gang, at vi tester biler. Næste gang jeg er tilbage, der skal vi teste en bil, der er i samme kategori, tror jeg nok. Nu tjekker vi lige endnu en gang, det kan vi lige så godt, når jeg lige har den åben. Det gør vi også, Ferrari Enzo. Og det er på Brno-banen, så det kan I godt glæde jer til. Det er en bane, jeg har kørt rigtig meget. Så må vi så se, om jeg kan finde ud af at køre det der røde bæst på den bane, men ja. Det må I se på næste tirsdag, hvor jeg er tilbage med endnu afsnit, der vi tester biler. Og indtil da, så må I have det så pænt. Hej hej.